Hvad koster den her? 89 pund. Lige på blødet, så. Jeg betaler med mobile pay. Okay. Så er det betalt. Tak. Må jeg så? Ja, tak. Den her. 83 pund. Jeg betaler med mobile pay. Yes. Tak. Mobile pay, det er 5 minutter. Senere så havde de fundet ud af, at våben ikke virker. Det kan I se nu. Hvad fanden er det for noget lort, du har givet os? Det virker jo ikke. Jeg kan ikke engang skyde. Fuck er det et problem? Ah!